Nu vil jeg ikke snakke så meget om Rudi i aften. Tak. Jeg vil nok hellere snakke om den kamp, du havde i aften. Ja. Du har haft meget om ørerne den sidste uge. Der har været både nogle personlige ting med din lillebror. Der har været alle snakket om Rudi. Du har taget kampen med kort varsel og alle de her ting. Var det nemt at holde fokus? Altså, jeg vil sige faktisk... Fokus, batting, fokus, ikke? Fokus, den har faktisk ikke været så slem. Jeg synes, der har været fuld fokus på kampen hele vejen igennem. Jeg synes, Rudi har selvfølgelig bare været et lille afbræk på den her bokseoptakt. Men til gengæld, så har jeg heller ikke haft så lang forberedelse til den. Jeg har haft 2 uger. Fordi jeg har hjulpet med halsbetændelse for 3 uger siden også. Og direkte efter får min bror det så. Og så bliver jeg jo nødt til at steppe ind, ikke? Så 2 ugers forberedelse, det er ligesom, vi har presset 2 måneder ind til 2 uger, ikke? Det var utroligt hårdt. Generelt så havde du sådan meget godt styr. Ja. Men så var der et par gange, hvor den gamle svaghed med lige og toppen lige ryger af og ja. Lige spændte en brydekamp og sådan noget. Jamen det er bare, jeg er 24 år, ikke? Jeg er sprudlende af testosteron, ikke? Ej, selvfølgelig det er ikke i orden, men altså hvad skal jeg gøre, ikke? Vi er på vej tilbage, ikke? Jeg skal i bedre form. Men er det noget, du arbejder på? Selvfølgelig er det det. Det er rart at være tilbage, og jeg kunne ikke lade være med at sige nej til den her kamp. Jeg lever under for boxing, for jeg ved. Så det er svært at sige nej til sådan nogle her kampe.